Jeg har ikke mere tid. Jeg siger, at jeg skal være færdig nu. Sorry. Nu skal I høre her, venner. Jeg vil have, at I, skal gøre følgende for mig. Gå nu ud i den verden der, og forstå og erkend, at I er hammer, hammer dygtige. Gå nu ud i den verden med det, med det i baghovedet, at I bruger kun 10-15% af jeres hjerne igennem jeres liv. Det vil sige, at I kan meget mere, end I selv tror. I kan huske meget mere, end I selv tror. I kan klare meget mere, end I selv tror. I er meget klogere, end I selv fatter, for I bruger kun 10-15% af jeres jern. Gå nu ud i verden og afklarer jer selv. Alle jer succeser. Alle har noget fantastisk at give en arbejdsplads. Gå nu ud i verden, så vi kan se det på jeres CV, på jeres ansøgning, så det kommer ud af jeres mund. Jeg er smadret dygtig til. La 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 la. Gå ud i verden og blære jer. Og skid, undskyld med sprog, en høstbomb efter den dumme jantelov Tak for i dag